Nu viser jeg dig, hvordan man går ind og køber en spiller. Først går jeg ind i en handel. Så tager jeg bare guldspillere. Så er vi hurtigt en billig, jeg kan købe. Sådan der. Men da de prøver at vinde ham. Så gør jeg der. Så går jeg rundt. Og rundt. Så kan du se her. I observationsliste. Og der står, at jeg har vundet et kort. Så går jeg derind. Trykker på ham. Trykker på ham igen. Og så trykker jeg selv til mit aktive hold. Og så vil jeg have 2 pladser her. 2 sorte pladser frie på mit reservebænk. Så trykker jeg bare der. Så har han på min reservebænk. Så har jeg ikke vundet flere spillere, og så vil der være flere her. Så går jeg rundt. Går op. Og så i mine trupper. Og trykker på min aktive trup. Og lad os nu sige, at jeg har købt en angriber. Så trykker jeg på E2. Så er det og finder ham, jeg har vundet. På min reservebænk. Der. Og trykker på ham. Så er det blevet de 2 ud.